dansk tid, at de her to kandidater, de skulle debattere. Men selvom det var kl. 3 om natten, ja, så sad Mike Sullivan i sofaen herovre og kiggede med på, hvordan debatten var. Han er amerikaner, han bor her i Billund og vil selvfølgelig gerne følge med i debatten, fordi han kan også stemme, selvom han bor her i Danmark. Og Mike Sullivan, det er jo ikke nogen hemmelighed, at du vil stemme på Joe Biden. Hvordan synes du, debatten den gik i nat? Det kørte amok fra den anden minut, faktisk, og det var sjovt, og det var ikke så, I mean, det var hurtigt, men det var en bønnehave, det med kun to liver, og selvfølgelig vil jeg sige, at det var Trump, som var har ansvar til mest af de belaler. Du siger, at det var en bønnehave. Hvad var det, der gjorde, at du synes, at det var sådan bønnehaveagtigt? Det var så unpresidential, kan man sige, at Trump kan ikke holde tilbage. Han er syg, han er ond, han er dårlig, og han kan ikke holde sig tilbage, og han vil forstyrre så meget. Og selvfølgelig har Biden også forstyrret lidt, mens de taler. Men moderaten faktisk, han var den mest dygtige, han kunne være. Han kunne gøre det. Han var stærk med Trump og sagde, nej, just one second, you had your 2 minutes now. Så det var... jeg tror, det er de næste to debatter måske, de skal bare have pre-recorded video beskeder til hinanden, eller slet mikrofonen imellem deres pauser, fordi ja, det skal være lidt discipline nu. hvordan er det som amerikaner at så sidde, altså du sidder jo i Danmark og kigger sådan lidt udefra på USA, hvordan er det at skal sidde og følge med i sådan en debat? Det var mit håb, at jeg kunne kigge på debatten med kun to deroppe på scenen og have lidt medicin til vores kaotisk energi nu over hele landet. Men nej, fordi Trump begynder at have det så kaotisk, fordi det hjælper hans beskidt til verden. Alt er så crazy, og vi skal være bange af alt, og verden er sort og vild, og I skal bare... stemme på mig, the good guys, det er kun mig, som kan redde verden, og det er helt affald, it's just garbage. og så selvfølgelig vil han gerne køre det hele mok fra starten af, fordi de hjælper ham, men Biden faktisk, han var meget mere dygtig, end at mange tænkte, og selvfølgelig var det lidt svært til Trump til at drille ham. Så. Var der slet ikke noget, som var godt, hvor du tænkte, okay, der blev jeg faktisk lidt klogere? Det var, jeg var imponeret, at Biden snakkede om detaljerne med den Affordable Healthcare Act, Obamacare, lige fra starten af. Det var interessant, fordi jeg tror, Biden holder til det der coronakrisis mest overalt, og selvfølgelig, hvis Trump begynder at have den nye dommer op på den Supreme Court, så vil det gerne have Affordable Care Act ned igen, og så... i midten af pandemik, så er det er så dumt. Og så det var, jeg var imponeret, at Biden, han, kan man sige, he trusts the American people mere end Trump gør. Nu sagde du, det her debat, det var noget. Skal du alligevel se de to næste debatter, der kommer? Ja, nu skal jeg om, hvordan det kørte faktisk. Jeg håber, at det kørte lidt anderledes, fordi det var så crazy og dumt. Det var ligesom Jerry Springer eller noget. Ja.